På Frederiksberg skole i Sorø hjælper et nyt projekt ordblinde elever med at støtte hinanden. Det foregår gennem appen AppWriter. Det er et projekt, der startede for cirka halvandet år siden, i det vi skulle ud og finde en måde at hjælpe de ordblinde på, fortrinsvis de ordblinde, med at understøtte deres læs-skrivevanskeligheder i dagligdagen. Og vi indkøbte så en app, der hedder AppWriter. Det fungerer, hvis det er ligesom en skriveapp, bare hvor det giver lidt mere hjælp. For eksempel, hvis man nu skriver en sætning, så kommer der også ordforslag og sådan noget. På skolen er der en række ordblinde elever, som skal lære andre, hvordan man bruger appen. Jamen, det kom i stand ved, at firmaet, der udbyder den her app, de tilbød også, at vi kunne lave en uddannelsesdag for et antal elever. Et antal udvalgte elever fra de 6 folkeskoler i Sorø Kommune, og vi udvalgte så 4 elever fra hver skole, som så fik en uddannelsesdag og blev derefter kaldt AppWriter-agenter. Det har hjulpet næsten alle indskoling og mellemtrin og sådan. Vi har været ude og snakket med nogle klasser og fremvist os, og så har vi fortalt nogle lærere om det og hjulpet dem, så de kunne hjælpe videre med deres elever og sådan noget. De elever, der har været AppWriter-agenter, er i forvejen ordblinde og er vant til at bruge appen, og nu var de så i stand til at hjælpe andre med dem med appen. Det vi har fået ud af at hjælpe de her elever til at blive AppWriter-agenter, det er, at de så kan hjælpe andre elever og forældre og lærere med at facilitere selve appen og brugen af den. Det giver eleverne, som er med i projektet, det giver dem selvværd og selvtillid, og det giver dem faktisk også et bedre grundlag for at bruge appen.